Hej og velkommen tilbage. Vi har lavet lidt ekstra opdateringer, og vi er kommet hen. Og så herfra, vi også herinde fra soveværelset, kommer vi så hen til lyskronen, der også virker. Hvis vi sætter denne her på, så lyser lyskronen, som basisk bare kommer ind her og så ud individuelt hver. Så de alle sammen er ens, og så kan det slukkes af og her. Men så hvis vi fortsætter den blå linje, kommer vi over til radiatoren. Hvis I tænder, så bliver den varm. Og den her plade ovenover, det er bimetal. Bimetal, hvis den bliver varm, så bøjer den. Så den kan ligesom, det er ligesom vores termostat. Så hver gang den løfter sig, så lægger strømmen ind til radiatoren, så den bliver koldere. Så den lige kan temperaturstyres. Og går vi endnu videre, så kommer vi ind i køkkenet, hvor vi har vores propel. Nej, det er en Ventilator. Og så kommer strømmen ind i en diode, så den kommer ind i en diode, så strømmen kører en vej, ellers så går ventilatoren i stykker. Ja. Og så kommer strøm igen. Her fortsætter og tilbage til sikringen. Så har vi entréen, der kan tændes i begge sider ved døren.